Halløjs alle sammen, og velkommen til Resident Evil 6. Åh, jeg kan ikke lade være med det der. Men ja, jeg har lige fået spillet, så jeg tænkte vel bare at spille det, fordi at det synes jeg virker logisk. Ja. Jeg er ikke så god til at forklare ting, så det er et zombiespil, men det tror jeg sådan set næsten alle ved. Så ja, lad os bare starte. Wow, det var vildt. Okay, nu skal jeg noget. Forlyst. Jeg vil sige, sådan der. Sådan, det er fint mørkt for mig. Jeg ved ikke, om det er noget helt andet for jer, men det kan jeg først se, når jeg skal klippe film. Ja. Okay, så er der noget, der hedder re.net. Okay. WeNet. Godt navn. Capcom presents. At det navn gider jeg ikke engang på udtalen. Det føler jeg. Eller det der navn, det føler jeg også. Yep. Jeg kan godt lide den der lidt uhyggelige musik. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tænker næsten på Batman. Ja, totalt ikke noget med den her sag at gøre, men bare glem det. Hvad er det? En sommerfugl? Spændende. Okay, det er mere spændende. Checkpoint. Nå, hvor er vi henne? Der sker sgu da noget lige nu. Hvad skal jeg kigge efter? Okay, bare tryk af. Ja, ja. Hvad? Den helikopter ikke vinder med os, eller hvad? Fordi han er edderhak med dårlig til at ramme. Det er Kennedy! Tror jeg, hvis den hedder. Åh, der er mørkt her. Måske var der for mørkt. Jeg kan ikke se. Come on. Jeg skruer lige op. Nej, det kan jeg ikke engang. Okay. Så jeg kan ikke engang skrue op for lys. Ah, okay. Det er måske lidt bedre, når der kommer lys. Hang in there, Helena. Oh. I'll only slow you down. Just go. You're not getting off that easy. Come on. Sådan. Ooh, den dør. After all we've been through, it'd be a waste to give up now. Ja, jeg ved ikke, hvad det er, han kan se, men det er nok spændende. Jeg tror endda, I kan se mere af mig. Åh, forkert.
Sidste gang. Altså. Sådan der. Åh, nu er der mindst lys. Åbenbart ikke positivt. Ja, kan jeg virkelig ikke ændre det? Jo. Nu skal vi se her. Det må den der. Jeg tror, vi går op på 15. Åh, vi er et rum, hvor vildt! Ej, jeg er imponeret. We're almost through this. Ja? Hvad er det? Ej, lige. Han har et våben. Let's take a break. Er der virkelig tid til det? Altså, jeg tænker på zombier. Plejer ikke at holde til. Okay, vi har en pistol. Det havde jeg lige glemt. There's gotta be a first aid kit in here somewhere. I vil tage bilen nok. Makes me sick seeing good soldiers die like this. Men de har liv. Så du skal ikke bogte dig. Sådan. Leon, are you there? Hunnigan. Good to hear you're okay. Where's Helena? She's not doing too good. She needs medical attention. Det var mærkeligt. Do you have any Andy, left? Andy. A few, but I'm not sure they'll help. Okay, listen. Just follow my instructions. Jeg satte den på busy. Lol. Sådan. Too many good agents have died here today. You're not getting added to that list. Leon. Han har det godt. Det er godt. Du brokker dig over, at han var død. Han ser stadig lidt død ud, men detaljer. Hej. What the fuck? Du har ikke nogen pande mere. Okay, ham er han her. Altså, jeg er ikke vild med ham på den samme måde. Okay, kammerat. Ja. Can't let your guard down for a second. Skal han så holde den lille tale igen, eller hvad? Han bliver jo ligesom afbrudt. How do you feel? Hun er lækker. I think I'm gonna be okay. Thank you. Leon, what are you doing? You need to get out of there. Now. We're heading to the quad tower. What? No, it's too dangerous. There are BSAA agents there with survivors. Hey, man må ikke stjæle. Ja, okay, det er nok lidt lige meget efterhånden nu. Har han jo gjort. Thanks, Hunnigan. Ja. Den her vej? Nej. Der er en dør derhen. Det vidste jeg da godt. Er der nogen? Hvis der er, så bare gå væk, okay?
Specielt hvis det er zombie, og ja, vi er ikke så gode venner. Ja. Oh. What the hell? Sejt. Wow. Ja. Så Hunnigan, can we make it to the tower this way? Yes, just keep moving in that direction. Okay. Det var nemt nok sagt. Og der er en zombie der. Ah, vil I ikke bare dø ved et hovedskud, eller hvad? Hvordan er det, slår? Man slår ikke. Gå væk. Gå væk. Gå væk. Oh. Tag den. Vi kan snakke om det, okay, zombier. Bare læg jer ned og dø. Ah, mange skud. Hey, hej kammerat. Hyggelig at se dig her, hva? Wow. Gå væk! Gå væk! Jeg mener det. Jeg har en pistol. Åh, der er mange zombier. Okay. Sej. Det var meget smart. Gå væk. Au. Åh, hvordan svarer man igen? Nej. Nej. Nej, det ved jeg ikke. Nej, det er lige meget. Jeg spilder skud. Hvilken vej skal vi? Den er vej? Nej, det kan vi ikke. Åh, okay, vi kan godt komme igennem her og... Ja, okay. God landing. Okay. Seriøst. Se en god dag her i dag. Ja, det er nok en normal arbejdsdag for ham her. Over here. Get in. Der er et spørgsmål. Hvorfor hopper du ud? Okay, han offer sig. Det er godt. Hey, kammerat, jeg vil ikke... Du kommer ikke med. Okay, farvel. Det var godt. Så ham soldaten, der hoppede ud, han døde. Ja. Jeg bliver rundt så sidde. Jeg kan... Okay, jeg troede lige, at han var en zombie. Okay, han var en zombie. Ups. Sådan! Ups, sorry. Sådan der. Der det kører. Wow. Fucking tog. Okay.
Note til mig selv, aldrig flyve med ham lige igen. Ja, det kunne have gået galt der, hva'? Ah, okay. You all right? Yeah. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skal kunne beskrive dine flyvemetoder, men sejt, hvad er det? En pæl. Something doesn't feel right. Ej, bilen, de passer ikke til pænen. Det her giver jeg dig ret i. Ser sådan lidt forkert ud. Altså sådan ødelægge lidt øjeblikket. Nå, hvilken vej skal vi? Kommer gerne til at tage en kæmpe monster imod os. Okay, det var en joke. Det var en joke. Det var ikke meningen, der skulle komme en. Det var bare en joke, altså. Det var ikke meningen, der skulle komme en. Ah, okay. Det var da godt. Ah, sejt. Resident Evil 6. Creepy, va?